Jeg hedder Charlotte Pihl. Jeg er marketingansvarlig i et entreprenørfirma, der hedder Vesti Olsen. Det der med at få nuancerne i at se alle 4 typer, gav bare et større perspektiv. Også at kunne se, hvornår man så begynder at bevæge sig ud på en forkert retning. Og det var grundlaget for, at jeg gerne ville have uddannelsen. Og heldigvis er min leder også sagde ja. Til dagligt, der bruger jeg det hver dag. Hver eneste dag. Vi kigger meget mere på kunden som emotionel kundetype, og det er en helt anden måde at tænke på nu. Så ja, der er en før og en efter i hele tanken i at kigge på sine kunder. Det, der har været interessant for os, det er at kigge ind i, hvem vi er som firma. Det er ikke kun kunden, vi snakker om, at han skal i købshumør. Vi skal også kigge indad og se, hvordan er det, vi udtrykker os over for kunden. Der er mange ting, der ligger til branchen, og som vi allerede gør fint. Og så er der nogle ting, vi kan skrue på, og det glæder jeg mig til at være med i den udvikling, som virksomheden skal have.